Du får den lige i 2 dele, da min telefon gik ud. Her har vi sovsen, som lige er kommet på. Jeg tør simpelthen ikke at give den mere varme. Den er sådan lige til den tykke side. Jeg vender lige tilbage, når vi når videre til næste step. Så er sovsen færdig, og jeg tilførte en lille smule vand og noget citronsaft, fordi jeg synes, den var blevet meget tyk. Men den er sgu helt blank. Jeg ved ikke, om man kan fornemme, hvor blank den er. Den skinner helt. Jeg turde ikke at varme den mere op, fordi så sker der det, at æggene koagulerer, og det gør, at sovsen den skiller. Og så er det vigtigt, at den stille og roligt varmes op. Hvis nu, at den havde skilt for mig, så kan man prøve at piske lidt koldt vand i, eller starte forfra med en ny æggeblomme, og piske den skilt sovs i lidt ad gangen. Hvad kan man så servere sådan en sovs her til? For eksempel til fisk er det enormt lækkert, eller et benedict, eller bare til nogle hvide asparges, og så med den her henover. Det er næsten kun fantasien, der sætter grænser med sådan en sovs her. Jeg beklager, at jeg ikke har mulighed for at filme, mens jeg filmer, men jeg håber, at det her har givet, at jeg ikke havde mulighed for at filme, mens jeg piskede, men jeg håber, det her det giver et godt billede af alligevel, hvad der skal til. Og jeg skal også være ærlig at sige, at jeg var sygt presset, mens jeg stod og piskede, fordi man er så bange for, at det skiller. Men det har det ikke gjort. Så ja, det var alt fra mig. Tak.